Vi er nødt til å flytte hegn, så måke kan forbi her med støvsugeren. Ja. Der larmer rigtig meget, så bare husk, at man kan sådan tale rigtig højt. Ah, det var godt, det er så sjovt, så sjovt, når mor er støvsuger. Hold en lille fest, kalder vi det. Tal højt og tydeligt, så de kan høre, hvor glade I er, og hvor trygge I er. Så skal de nok blive gode til det. I skal ikke holde op, når de bliver bange. I skal blive ved, når de bliver bange. I skal blive ved, indtil de har forstået, at der ikke er noget at være bange for. Ikke også? Det er en lidt stor en, den her. Ikke også? Ja. Danne. Så åbner vi lidt igen. Så. Ja. Sådan der.
de godt se jer? Ja, fjollebolle. Jo, hun er en fjollebolle. Jo, hun er sådan.